Hejsa og velkommen til. Hvis du ser den her video, så er det formentlig fordi du oplever udfordringer ved godkendelse af indberetning hos Dansk Producentansvar. Så det vil vi gennemgå i den her video. Vi vil gennemgå, hvordan du godkender hos Dansk Producentansvar, hvis du er ledelsesrepræsentant og oplever udfordringer med rettigheder til MitID erhverv. Guiden er ikke svær, men det er rigtig vigtigt, at alle trin følges i den rigtige rækkefølge, så tag dig gerne et øjeblik, måske med en kop kaffe, og se videoen igennem. Du har fået tilsendt en mail med en guide og en lille beskrivelse af, hvordan du gør, og den må du meget gerne have ved hånden, når du følger denne guide på video. For det er den, vi tager udgangspunkt i, så hvis du starter med at finde den, der hedder Følg denne guide, så vil du blive lidt ind til Dansk Producentansvars 3-trins guide, og det er denne, vi gennemgår i videoen. Hvis man ikke i forvejen har et MitID erhverv, så skal man starte med at få tilsluttet det. Man kan desværre ikke gøre det her med privat MitID, så det skal man lige have gjort, og det vil være trin nummer 1. Hvis man allerede har et MitID erhverv, så hopper man bare videre til trin nummer 2. Men man trykker på nummer 1, og så vil der være et direkte link til den her tilslutning af MitID erhverv. Så det følger man og bliver ledt til deres side, hvor man der har mulighed for at starte tilslutning. Det er ikke muligt for os at vise en decideret tilslutning, men man følger blot guiden, og derfra vil man blive lidt godt igennem. Hvis man har brug for hjælp, så er der et link nede i venstre hjørne, man kan trykke på. Men man starter tilslutning og logger direkte ind, og derfra vil man stille og roligt blive lidt igennem, hvordan man lige får tilsluttet sit MitID erhverv. Hvis man er ledelsesrepræsentant, så skal man have oprettet en ny erhvervsbruger, og det er det næste, vi vil gennemgå. Det er oftest det, der driller, når man forsøger at logge ind, det er, at man er ledelsesrepræsentant, og derfor skal have den her ekstra bruger. Når I er logget ind på MitID erhverv, så vil det være muligt for jer at se, hvilke brugere I har oprettet. Og her der skal I være opmærksom på, at hvis I kun har en ledelsesrepræsentant, skal I have oprettet en ekstra erhvervsbruger. Så her trykker I på Opret bruger. Herfra vil I have mulighed for at taste jeres navn, jeres telefonnummer, jeres e-mail og også jeres CPR-nummer, men det er ikke et krav, at I taster et CPR-nummer. Så I kan sagtens fortsætte med navn, e-mail og telefonnummer. Hvis den kommer frem og siger, at der allerede findes en bruger, kan man stadig godt gå videre. Her skal I være opmærksom på, at navnet skal stemme overens med ens fulde navn, hvis man taster CPR-nummer. Så fremt at I bruger jeres telefon og jeres private MitIDs app til at godkende, så er det den I vælger, og derfra trykker I Opret bruger. For nogen, der får de en aktiveringskode, som de lige skal notere sig, når de går ind og aktiverer, og andre de får lov til at fortsætte uden en kode. Det er meget individuelt. Når I skal ind og aktivere, så vil I få tilsendt en mail med et direkte link til den her aktivering. Det er rigtig vigtigt, at inden I trykker ind og aktiverer, så skal I være logget ud fra tidligere side. Hvis ikke I er det, så vil den komme frem med en fejl, men der kan man blot gå tilbage og logge ud, og så starte forfra. I følger bare linket, I har fået tilsendt på mail, og den vil lede jer ind til MitID erhverv, og der starter I aktivering og logger ind med jeres private MitID. Det er her, I bare bruger jeres helt normale private MitID og logger ind via jeres telefon, og den skal I nok lige have ved hånden et par gange, for man skal lige logge ind og ud et par gange i processen. Så ønsker I blot at bruge private MitID, og trykker næste, og så er det her, I får mulighed for at taste jeres aktiveringskode. Hvis ikke I har fået en kode, så vil den ikke komme frem, så kan man bare køre den videre. Og næste. Sådan. Så kan I afslutte aktivering, og så er I aktiveret korrekt. Næste step er, at vi skal have tildelt de rigtige rettigheder til jeres erhvervsbruger, så der logger I ind på MitID erhverv igen med jeres helt normale private MitID og godkender på jeres telefon. Og her der skal I nok lige være opmærksom på, at tingene godt kan være ændret en smule. For når I er logget ind, så burde der gerne komme en ekstra bruger op her i bunden, men I vælger den øverste, som er ledelsesrepræsentant for nu. Så nu vil der være en ekstra bruger, der bare hedder bruger, og her skal vi tildele rettigheder ved at trykke på redigér bruger. Derfra går I ned i rettigheder, trykker tildel rettigheder og finder den, der hedder miljø. Og så er det rigtig vigtigt, at vi finder den, der hedder producentansvar virksomhed. Den ovenover minder meget om, at den skal vi ikke bruge. Det er bare producentansvar virksomhed. Og så kan man trykke tildel rettigheder. Sådan der, så kan vi se, at den er der, og afslut.
så burde alt være rigtig fint til, at vi kan komme ind og godkende hos Dansk Producentansvar. Så hvis I prøver at logge ind igen med nem login og jeres private MitID, så er det rigtig vigtigt, at vi denne her gang ikke vælger ledelsesrepræsentanten, så når den kommer frem, så vælger vi nu den nye erhvervsbruger i bunden. Sådan der. Og så burde I meget gerne have mulighed for at besvare anmodningen.